Goddag og velkommen til Dyrehavegårds hestepension. Vi har i øjeblikket nogle ledige bokse, så vi vil lige give jer en lille guided tur. Her kan man se en af boksene. De er dejligt store, og der er haybar, vandkop, og der er vindue i de fleste bokse, der kan åbnes. Og så er der krybe herover. Der er 9 bokse her. Og så er der et vandspildtov. Så hvis vi går lidt længere herudad, så kommer vi ud til foldene. Og det er dejligt nemt, for alle foldene de går op til hinanden, så når der skal lukkes heste ind, så er det dejligt nemt. Der står lige en enkelt hest hernede i øjeblikket, ellers så går de alle sammen stadigvæk på græs her i oktober. Og en lille pony. Herover har vi parkeringspladsen, hvor man også kan parkere sine trailer. Så hvis vi går lidt længere herover af, så kan vi se vores ridebane, udendørs ridebane, som er 20x60. Og der er lys her. Går vi lige op og kigger en gang. Så går vi ned langs stallen her, og man kan se vinduerne, som kan lukkes op. Og vi har lidt springmateriale hernede også, hvis man er til den slags. Så kommer vi lige herned, hvor der er et sted, man lige kan sidde lidt og kigge på dem, der rider, og indgang til ridebanen. Så går vi ind i stallen igen, og der er lige ved at blive hældt mad op. Så kan vi gå ind i ridehuset. Se, der er direkte adgang fra stallen til ridehuset herinde. Og det er et 20x40 ridehus med spejl for enden. Og deroppe, der ser man rytterstuen, hvor man kan sidde og kigge ud, og hvor der er et lille tekøkken. Ja, det var lige en lille rundvisning herfra.